Velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her video. I dag bliver det egentlig bare sådan en lille vlog. Ej, er det blevet dukket nu? Jeg har lige været i bad. I dag er det fredag, og i dag skal jeg have pakket, fordi jeg skal til Aarhus hjem til mine forældre, jeg skal til fødselsdag og sådan noget. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg sådan lige tager med i dag. Så det bliver meget hyggeligt, og i aften skal jeg bare sådan tøsehygge med min mor. Og det tænker jeg også kunne være ret hyggeligt at sådan se. Så jeg har så filmet en lille live update. Der sker rimelig meget i mit liv right now. Så jeg tænker, at det er på sin plads lige måske at informere jer om nogle ting, som jeg måske har holdt en lille smule hemmeligt for jer. Min hud freaker forresten sindssygt meget ud lige nu, efter jeg har været ude at rejse. Min hud er sådan virkelig sensitiv, så den kan ikke have, når det er, at man sådan flyver eller kører meget i bil. Jeg skal til at lave noget morgenmad nu, og jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg vil have. Jeg tænker måske sådan noget yoghurt og nogle vindruer. Ja, sådan lidt ryddet ud af køleskabet. Jeg har by the way lige lagt noget makeup. Fik lige filmet den video, jeg skulle. Jeg koger lige noget vand til min kaffe. Jeg tænker, at jeg godt kan tænke mig sådan en bolle her. Det er... Hvad hedder de? Javist. Javist. Og pukken. Dem elsker jeg om morgenen. Nogle gange putter jeg sådan noget leverpostej i, fordi jeg elsker leverpostej. Men i dag der tænker jeg, at jeg vil bruge pikantost, fordi jeg også elsker pikantost. Ikke noget fancy over det. I dag bliver det ikke æg og det ene og det andet og det tredje og smoothie bowl og fint skal det være. Det bliver sgu bare lige, hvad der er. Jeg skal også lige have noget juice. Jeg elsker multijuice. Det er sådan noget af det bedste. Okay, let's eat. Kimber. Brød med pikantost, kaffe, vindruer og juice og rod. Det havde jeg lige håbet på, I ikke så. No. Anyways, nu skal jeg svare nogle mails, imens jeg lige får spist min mad og drukket min kaffe. Så vi ses senere. Jeg tror lige, jeg er lige blevet færdig med at spise. Og jeg tror lige, jeg skal have ryddet lidt op i lejligheden. Klokken er ved at være 5:12. Jeg skal med mit fly hjem klokken 4. Jeg skal ind og købe den der gave inden, så jeg skal i hvert fald afsted herfra om en time. Fuck, jeg er travlt, og jeg har ikke pakket endnu. Jeg skal lige have ryddet op, og så sætter jeg lige noget musik på. Nå, nu skal jeg rydde op. Så har jeg fået hentet min pakke, som er den her rejsetaske fra Debramante 1928. Det er seriøst en smuk rejsetaske. Ej, hvor jeg også bare hygge mål lige nu. Nå, det er ret lækkert. Så det er den her taske, og den her video er også sponsoreret og betalt af Debramante, så derfor bliver den markeret med reklame. Jeg har samarbejdet med Debramante 1928, eller jeg er faktisk ambassadør for dem, og det er jeg rigtig stolt af, fordi det er et rigtig, rigtig cool brand. Læderet er i den bedste kvalitet. De har nogle sindssygt gode tanker bag alle deres produkter. Deres fabrikker har de sindssygt godt samarbejde med at sikre, at alle medarbejderne har det sindssygt godt, at de rejser ned i Indien, hvor deres fabrikker er, og sådan snakker med alle medarbejderne, og det er bare, altså det betyder rigtig meget for mig, når det er, at jeg er ambassadør for et brand, at jeg ved, at det er noget, man kan stå inden for, og at alle folk i hele processen har det rigtig godt. Produkterne taler for sig selv, som sagt, så er lederet sindssygt godt. Det er virkelig, virkelig nogle kvalitetsprodukter, de laver også. De laver covers til telefoner, de laver rygsække, og de laver computersleeves. Jeg har deres covers, de er rigtig lækre. Computersleeves har jeg brugt siden februar. Det er den, jeg ved ikke, om jeg har set, det er sådan lyseblåt, at jeg også har brugt som clutch nogle gange. Det er ret cool, man kan bruge det til begge dele. Og så er det den her. Og så kommer der også nogle nye produkter lige rundt om hjørnet, som jeg også glæder mig til at vise. Den her rejsetaske er helt perfekt, fordi det er simpelthen sker i dag, så det er første gang, jeg kommer til at bruge den, så det er lidt en first impression. Men jeg har lige åbnet den og lige taget papiret ud. Men jeg var ret overrasket over, hvordan den fungerede, for normalt så sådan lyner den jo kun det her stykke, og så sådan står man og bøvler lidt med, hvordan man får tingene ned i. Den her bliver faktisk lynet sådan hele vejen. Så du åbner den sådan her. Det er lidt svært at vise, men så er der sådan de her rum, som bliver lynet op og ned, så man så kan lægge sine ting ind i her, så det ikke bare sådan sejler rundt i hele tasken. Den er indrettet fuldstændig ligesom en kuffert, så det er bare en rejsetaske. Det er sindssygt smart. Så har den også et rum her, hvor man meget passende kan lægge sin computer ned i. Men jeg tænker, at fordi, som jeg fortalte jer, er jeg ved at være sådan en lille smule stressed, at jeg skal få pakket min taske, så kan vi også se, sådan, hvor meget der egentlig sådan kan være her i.
Der er også et rum her i, hvilket jeg vil bruge til sådan beskidt undertøj, når det er, man er ude at rejse. Så kan jeg godt lide, at man blander det rene og det beskidte. Så vil jeg eventuelt putte undertøj og strømper hernede i, og så det almindelige sådan beskidte tøj her. Luk den her klap, og så have det rene her. Det synes jeg vil give ret god mening. Okay, så jeg står lige foran alt mit tøj nu, og skal sådan lige finde ud af, hvad jeg skal have med. Jeg skal til en fødselsdag i morgen aften, og der tænker jeg at tage den her kjole på, som er sådan en meget pæn tyl kjole med en lille underkjole. Et par grønne buks, så måske en hvid t-shirt. Hvorfor kan man aldrig vælge, hvad man gerne vil have på eller med? Hvad er det mere, jeg skal? Fødselsdag, that's basically it. Måske jeg skulle tage den her med os. Den her kunne være meget pæn til de grønne bukser. Det vejer sgu ikke så meget, den kan altid bare tage hjem til mine forældre. De her bukser vejer et ondt år. Måske jeg skulle flyve i dem. De her sko til om aftenen sammen med den her kjole og måske et par farvede strømper. Det er rimelig godt. Skal vi ikke prøve at putte det ind i kufferten? Jeg skal have de her strømper med til kjolen. Og jeg putter noget af mit tøj ned i den her store pose, fordi jeg gider ikke, at der skal komme noget på. Bukserne rejser jeg i. Den ligger jeg her. Så tager jeg først. Meget plads i den her. Okay, så alt er faktisk pakket nu. Når jeg lukker den, altså er der stadig masser af plads indeni. Så sådan, jeg kan stadig ligge noget her. Så jeg vil sige, til en weekend er der mere end rigelig plads i den her. Og så synes jeg bare, det her indvendigt er så smukt. Det her, jeg ved ikke, om man kalder det interiør. Men hele det her materiale er jo bare så, så smukt. Så er kufferten blevet pakket, eller tasken. Jeg er ved at være klar, så Polisiociteten har den perfekte størrelse. Altså sådan, den kunne ikke være bedre. Jeg er så mega, mega, mega overrasket over, hvor meget der kan være i den her taske. Og hvor godt den er sådan indrettet. Det er, altså, jeg kommer ikke til at bruge andet, når jeg kommer hjem til Jylland, fordi den er fandme perfekt. Altså sådan, det kommer virkelig fra mit hjerte. Jeg synes, den er smuk, og jeg synes, den er godt indrettet. Den har gode rum, og den er smuk indvendig, og jeg er virkelig imponeret. Jeg glæder mig rigtig meget til sådan at rejse med den for at se, om den også performer. Altså jeg ved ikke lige, hvordan en taske skal kunne performe. Men så før, jeg er så glad. Lad være med at prøve at snige udenom. Du kommer med lige meget ved. Jeg er i hvert fald kommet hjem nu. Vi sidder og lavede det sidste arbejde. Nu er jeg ved at spise nogle chips. Vi er gået i gang med at se Lærkevej, som jeg ikke har set i sådan noget virkelig, virkelig, virkelig mange år. Mor sidder heromme. Hun prøvede lige før at lave kig-væk-finden, men det gik ikke. Jeg vil snige mig. Ja, nu får du kravlet om bag sofaen. Men vi skal egentlig bare se film og spise slik og alt muligt i aften, og bare hygge. Så nu er vi startet med hele Lærkevej sæson 1, of course. Og så skal vi se, hvor langt vi kommer. Så om lidt skal vi ind og hente sushi. Så det bliver sygt lækkert. Så har vi lige fået hentet noget mad, og vi har fået en ekstra gæst, som er kommet hjem fra sin tur. Men nu er vi i hvert fald hentet noget mad, og nu skal vi bare spise og se Lærkevej. Så det bliver mega hyggeligt.